Hej og velkommen til Adam Gaming. Nu spiller vi ikke mere på Nintendo Switch. Nu er det på Nintendo Wii. Og nu spiller vi FIFA 15. Jeg er Danmark, og jeg spiller mod Wales. Og det her, vi har også haft en anden Danmark mod Wales. Det var bare på Nintendo Switch. FIFA 22. Jeg spillede det derfor. Og Wales er i hvidt, Danmark er i rødt. Og det er nogle gamle spillere, for eksempel den danske målmand hedder Andersen. Og det er lidt et gammelt spil. Det blev også opfundet i 2014, det her spil, og det er FIFA 15. Og nu er det Eriksen. Ham jeg kender jeg ikke. Ja, men ja, der er nogle navne, jeg ikke lige helt kender. Det er fordi, ja, jeg kender jo mest de nye spillere, altså Kasper Schmeichel og Kasper Dolberg og Simon Kjær og alle dem. Men Simon Kjær er faktisk med i det her spil. Jeg er tæt på for DBU, som vi også kalder for Danmark. Og vi kan jo se oppe i toppen stillingen og flagene og hvor lang tid der er blevet spillet. Kvist. Hele afleveringen hen til Kjær. Spiller den hen til Rasmussen, som ikke lige helt fik fat i den. Eriksen. Krig. Ja, det var jeg ikke lige så god til. Agger. Kvist. Andersen. Kvist. Poulsen. Og så har Wales bolden. Jeg kan ikke helt læse de der navne der. Det er fordi, det er helt ude på spidsen. Ja. Og hvis det er lidt utydeligt her på Adam Gaming lige nu, det er fordi, ja, det er på en gammel spilmaskine. Det er en Nintendo Wii, og man kan faktisk ikke købe den mere. Man kan heller ikke købe spillene til spilmaskinen mere. Det kan man ikke. Det er fordi, det er så gammelt. Jepsi. Og Kvist spiller den over til Poulsen. Over til Kon D. Et eller andet. Eriksen. Ham kender vi alle sammen. Så løber Eriksen. Ligesom vi kender ham. Fra det gode hold, han nu spiller på. Han spiller over for Danmark. Men ja, vi er jo alle sammen ked af det i den her tid her, at han jo desværre er faldt om på Finland. Men nu taler vi ikke lige om EM 2020. Nu taler vi om det, der sker på skærmen. Ja, vi taler slet ikke om Eriksen og Danmark-Finland og hvordan det gik i deres EM 2020. Vi snakker heller ikke om 92'erne. Dengang Danmark jo blev europamester. Og 1-0 til Danmark. Rasmussen scorer. Og vi kan se hans jubelscene, hvor han bare er sådan breakdanser. Ja, det er jo en fed jubelscene, kalder jeg det i hvert fald. Og se, klart mål. Og så danser han bare efter, han har scoret en meget... bolden er meget sølagtig. Og velkommen jo også på Wembley Stadion, det har jeg jo helt glemt at sige. Ja, her i FIFA 15. Spanien er faktisk det bedste hold i det her FIFA 15-spil. De har... vi tæller ikke i stjerner i det her spil, vi tæller i point. Og Spanien er det hold, der har flest point. Danmark har 74 point, Wales har 73 point. Og Spanien, som er det bedste hold, de har faktisk 82 point. Så gode er de. Men der er to anden bedste hold, og det er Tyskland, og det er også Brasilien. Og Sjøne, nummer 19, har bolden, spiller den hen til Rasmussen,
Ui, jeg er tæt på for Rasmussen. Ja, og jeg afbrød lige lidt der. Men Tyskland og Brasilien, de er faktisk de anden bedste hold i det her spil. De har 81 point, men nu taler vi ikke om landshold og alle mulige hold, som ikke spiller lige nu her på skærmen. Nu taler vi om det, der sker her på skærmen mellem Danmark og Wales i FIFA 15. Andersen, Kvist. Okay, jeg kan ikke lide, man kan faktisk ikke styre, hvem man spiller til. Og man kan heller ikke styre, hvor man skyder hen. Åbenbart. Rasmussen! Ui, jeg tager på for Rasmussen, men så er der, ja, vi ser lige afslutningen her. Og klart hjørnespark til Danmark. Og det bliver skudt nu. Af Eriksen. Ui, og hovedstød for Poulsen, men desværre ikke mål. Og så er der målspark til Wales, der har spillet 44 minutter og 29 sekunder. Og lige om lidt, så er der halvleg. 1 minut tilstød. Kan nogen af holdene overhovedet score? Og kun 1 minut. 1 minut tilbage. Som jo kører hurtigt, fordi jeg har gjort sådan, at kampen er 8 minutter. Hver halvleg er faktisk 4 minutter. Ja. Og lige om lidt, så er der halvleg. Det er der nu. Og vi ser Kjær her gå ind. Jepsi. Og vi ser også Wales gå ind. Og så, ja, nu skal vi starte anden halvleg. Det gør vi her på vores Zoom match. Og så er vi i gang med Rasmussen. Spiller den til Konkari. Okay, det der var jeg ikke lige så god til. Og der er frispark til Eriksen. Ja, frispark til Eriksen. Ikke det rigtigt? Ui, tæt på for Eriksen på frisparket der. Ja, vi ser lige afslutningen her for Eriksen. Men der er klart hjørne. Den rammer klart målmanden. Se. Den rammer lige hans pegefinger. Og klart hjørne til Danmark. Og så et indlæg ind til Poulsen, men som ikke kunne nå den, men så fik han den igen. Poulsen og spiller den til Kvist. Nu er det faktisk lang tid siden, men Poulsen igen. Indlæg til Rasmussen, og I er tæt på, at Rasmussen lige kunne bonke hovedet på, og så ind i målet. Direkte ind i kassen. Kunne det være med et hovedsæde? Ja, med Poulsen der. Jamen, så desværre scorede han jo så ikke. Og klart frispark. Ja, og vi kan se, Wales, de er ikke glade. Og nu er det Eriksen, der skyder frispark igen. Og helt alt for højt. Og så er der målspark til Wales. Den var godt nok skæv. Det skal jeg lige sige. Den var godt nok skæv. Eller så var det meningen, at den skulle ryge ud i siderne. Der er jo indkast til Danmark. Helt ærligt. Hvorfor var der ude og i siden af det for Wales, men hvorfor var der indkast til Wales? Lige præcis Wales. Altså, det var Wales, der skulle den ud, så er det jo Danmark, der skal have indkastet. Nu er der i mindste målspark til Danmark og målspark til Andersen. Og den bliver skudt langt hen til Rasmussen, som jo også er angriber. Eriksen, Sjøne, Rasmussen, ja, og Rasmussen bliver taklet, desværre, ja, og jeg er ikke lige så god til navnene her, så jeg kommer desværre til at ikke sige så mange af navnene, fordi der er ikke lige så mange navne, jeg ikke lige kan, fordi det er jo nogle gamle spillere. Og jeg så ikke fodbold nede i 2014. Det var fordi,
Ja, der var ham her, Adam, faktisk ung. Men nu taler vi ikke om det. Ja, nu taler vi ikke om det. Nej, det gør vi ikke. Bale løber. Bale. Ryger tæt på for Wales. Og der er klart offside. Offside. Helt klart offside. Det kan alle se. Nej, det var der ikke. Så var det bare mine øjne, der så forkert. Ja. Men så var der i mindste målspark til Andersen. Og nu er det Rasmussen, der løber. Rasmussen er helt fri. Han løber. Øj, tæt på for Rasmussen. Der skulle han bare have scoret. Fordi det er en kæmpe chance til Rasmussen. Men så er der også hjørne til Danmark. Dem har de fået 3 af. Og Wales har fået ingen hjørnespark, åbenbart. Og Eriksen skyder hjørne. Hen til Rasmussen. Rasmussen med indlæg. Og så lidt for et dårligt indlæg for Rasmussen. Ui, ikke offside på Wales. Altså, nu løber altså Wales. Det skal jeg love, kære serier. Det skal jeg love jer for, at der er mig det der. Hvis han bare havde skudt helt derudfra, så kunne der være en kæmpe chance. Fordi han var helt fri. Og så sidder jeg bare i gamestolen med en enkelt control, fordi det er på Wii. Eller Nintendo Wii. Og så 2-0 til Danmark. Jepsi. Rasmussen, dobbelt målscore. 2-0 til Danmark. Sådan. Det er faktisk nemmere at spille FIFA 15. Det har jeg åbenbart lært, fordi det er nemmere at score mål, men det er faktisk svært, fordi det er forvirrende med... Det er forvirrende med... ja, det er det forvirrende med... hvad nu det er? Jeg tænker... Nå ja, det var forvirrende med alle de knapper der. Så det er både svært og nemt, det her spil her. Men det er nemt at score. Og der kunne Rasmussen have lavet hattrick. Og så kunne Danmark også føre 3-0. Men... Så er det desværre bare lige målmandens hænder for Wales. Og nu skal der bare tyresten afsted. Og Eriksen, han prøver at tankle ham. Det gør jo alle. Alle holdene vil gerne have bolden og score. Ui, kan det blive en chance til Wales? Og det kunne det så ikke. Ja, der brændte Wales her. Og målspark til Andersen og målspark til Danmark. Og Rasmussen har bolden. Spiller den over til Sjøne. Hen til Rasmussen igen. Sjøne igen. Og så dårlig aflevering hen til Poulsen. For Sjøne, desværre, er den bare ikke lige helt til ham. Rasmussen igen. Og tyrer den bare derovre. Og han tyrer den bare over. Ja. Og så kan vi sige, at Danmark vandt. Der er... 1 minut tillægstid, der kan vi bare sige, at Danmark vinder, fordi ja, Wales kan ikke nå at score, desværre. Nej, det kan de ikke. Hvor, det der, det var lige, der trykker jeg lige på den forkerte knap. Jeg prøvede at takle, men så er det lige på sådan en pauseknap. Vi er skørt. det synes jeg var lidt skørt. Målmanden løber ud i den, og det kunne være en kæmpe chance til Wales. Og så kan vi sige, at det var en afslutning for Wales. Og så kan vi sagtens sige, at Danmark ligesom vandt. Fordi, ja, der er ikke flere chancer til Wales, det kan man nemlig ikke sige. Og så vandt Danmark. Og tak fordi du så min kamp. Eller så min video. Bliv ved med at se min video, så bliver jeg i hvert fald glad. Husk at subscribe. Det er nemt, det er lækkert. Hej. Vi ses i næste video på Adam Gaming.